Mit indlæg handler rigtig meget om at gå fra at være ekspedient til at blive langt mere sælgende. Det er jo et klassisk dilemma, som rigtig, rigtig mange møder. Og man kan jo egentlig vente om og så stille vores kunder spørgsmål. Er vi ordremodtagere, eller er vi dem, som er med til at gøre en forskel? Det, som jeg gerne vil koncentrere mig om, det er jo, når man skal sælge et produkt, så skal man altså flytte et produkt fra A til B. Det er der nogen, der synes, det er let, og så er der andre, der synes, det er pokkersvært. For mig handler det jo rigtig meget om det, som vi har valgt at kalde for the full picture. The full picture består af fire ting. Det består selvfølgelig af produktet, som på toppen af kransekagen er vigtigt. Så består det af service, det består af brandet, og det består også af det team. Og så er der nok nogen af jer, der sidder og tænker, jamen hvor søren er pris henne i alt det her? Prisen, hvis du gerne vil gå fra at være ekspedient til at være sælger, så skal du også kunne formå at skubbe prisen lidt i baggrunden, og så koncentrere dig om det, som vi har valgt at kalde for the full picture. Hvad er service? Jamen service kan være mange ting. Service kan være råd, og det kan være vejledning. Det kan være hele din tilgængelighed. Det kan jo egentlig være din professionalisme, alle dine kompetencer. Og så er der selvfølgelig brandet. Brandet er det, som du står for, den sikkerhed, det image, den måde, vi har valgt at positionere os på. Sidst men ikke mindst er måske det, du har allermest gavn af, nemlig hvad er det for et team, der står bag det her? Det er jo mig, I ser, det er mig, I hører, det er mig, I kontakter. Men bag mig, der står rigtig mange mennesker, som er med til at gøre en kolossal forskel. Det kan være et kundeservice, det kan være en produktmanager, det kan være technical support. Det kan være rigtig mange mennesker, som udelukkende er med til at give dig den allerbedste kundeoplevelse. Når man så samler alle de her ting, så er der tre spørgsmål for mig, der står klokkeklar. Hvor er det, du er med til at gøre en forskel? Hvor er det, vi kan være med til at gøre forskellen i forhold til at kunne differentiere os? Men vigtigst af alt, hvad er det for en værdi, vi gerne vil give vores kunder, så kunden står tilbage med en unik kundeoplevelse?